der kommer nu. Hun sætter sig garanteret med mig, jeg er flottest. Ja, ja, hun sætter sig på den, hun vil. Vi er begge to flotte. Helt sikkert, jeg er jo meget pænere end dig. Hey, tag lovligt, det spreder glæde. Se, hun kommer nærmere. Yes, hun sætter sig på mig. Hallo, prøv lige at tale ordentligt. Nej, jeg vil ej. Bare luk røven, din klamme pusler. Du kunne bare tale ordentligt fra starten af.